Så går du og nå det, mand. Lige til tiden. Du kommer til at virke, som om det er mig, der er for sent på den, ikke? Præcis. Det er mange år siden alligevel nu, hva'? Hold da op. Det er godt nok lang tid siden. Hvor gamle var vi, Krille? Nej. Jeg tror, du er med. Jeg gætter på, at du er med, for da du er 5 eller sådan noget. Ja, så vi har spillet hele vejen op der, ikke? Og tog til Odense sammen efter. Som 13. Ja, 13 år. Ja. Og så ville det hurtigt ud i verden. Ja, og jeg er ikke rigtig kommet nogen steder. Nogen vil ud. Andre vil ikke. Du har sikkert masser af muligheder. Der er selv ikke vilje. Ja, både og. Nej, jeg blev da glad for den mulighed herovre. Men ja, det er rigtigt. Du tog til Amsterdam. Hvad var du der? 16? Ja, 16. Ja, hvad skifter du i FC? Hvad er du der? 24. 24. Ja, du slår igennem i uddannet. Det når jeg ikke, jo. Nej, jeg når at få lidt kampe der. Du vil 6'erne, ikke? Spiller du def midt igen, ja? Du vil defensiv, hva'? Det må vi se på. Jeg vil sige, at der var en gang, jeg var 9'er, men det er stille og roligt, så er det bare gået ned og bakke. jeg kan kun sige det samme, man bliver rykket længere og længere tilbage på banen. Det var sygt at tænke på, at vi skulle ende så langt tilbage på banen begge to. Det spiller. Det går godt, ja. Det er stærkt, mand. Nej, den havde vi ikke set komme. Ja. Der var en gang, det var lidt sjovere, ikke? At være tæt på mål og hele tiden op og skulle lave lækkert, men den tid, den er forbi nu. Du laver ikke nok mål, jo. Du har ikke scoret, du har ikke scoret siden uden for det. men der lavede jeg til gengæld mange mål. Nej, vi har jo også, man kan sige, opnået mange ting i ungdomsårene sammen, kan man sige, ikke? Hvor nogle fede oplevelser, og så er jeg er jo rigtig, rigtig glad for, at jeg har kunne konkurrere med dig hele vejen op, ikke? Fordi det også har været med til at udvikle, og det tror jeg helt sikkert har været med til at gavne mig i min fodbold, og sikkert også den anden vej rundt. Så det har vi været privilegeret. Det har det helt sikkert. Det var jo også, det var jo sjovt, men det var, som du selv siger engang, var det stadig en konkurrence. Det var jo noget, der var med til at skærpe, og det har været hamrende fedt, og så har det været fedt at følge fra afstand den karriere, du har taget, og den vej, du har taget. Det har været dybt imponerende, og det har jo den største respekt for, at vi følger jo med glæde med i det. Så glæder vi os også til at byde dig velkommen hjem til København og se, hvad Parken kan på en europæisk aften. Du har jo kun oplevet landskampene derinde. Jeg lover dig for, at Parken kan også være specielt i en Champions League aften. Så jeg har kun set fede ting også med forrige år, der har været i Champions League. Det har kun været fedt at se, hvordan Parken lever op, og netop det er, som du selv siger, landskampen, der er også rigtig fed stemning. Så jeg glæder mig til at se, hvordan det bliver i FC's farver også, men det bliver sjovt. Vi skal nok skabe en fantastisk